Sådan laver du et animeret PowerPoint-show. I den fil, du har hentet, er der allerede nogle billeder, og der er allerede en historie. Men den korrekte fremgangsmåde er selvfølgelig først, at du har fundet nogle billeder i samarbejde med børnene på nettet. De billeder har du printet eller lagt op sammen med børnene og kigget på den, og derudfra har du digtet en historie. Når det er sket, så åbner du PowerPoint-skabelonen og kopierer alle billederne ind på et dias. Du kan bare vælge at minimere billederne. I virkeligheden der kan du se, at slottet det er så stort her, men bare for at jeg har alle objekterne, ja, så lægger man den på en side. Når man har gjort det, er det næste, at man opretter en hel masse tomme PowerPoints. Og de her PowerPoint slides, der skal du sørge for, at det skal være i det layout, der hedder tom. Derefter går du ind på det første tomme PowerPoint slide, og under noter, du husker, og noter ser du hernede fra, ja, der skriver du historien. Skriv historien i små korte sætninger, gerne med nogen, som også har en form for handlingsanvisning i. Det kan godt være, at børn har digtet en helt lang historie, men prøv at hjælpe dem til i første omgang og gøre den lidt kortere. Når du har gjort det, så går du ind for hvert PowerPoint slide, og der skriver du biderne af historierne ind. For eksempel kan vi se, her står, der var engang et stort slot. Uden for slottet boede en fæl drage. Kongen går hen til ridderen og siger, at han skal slå dragen ihjel, og hvis han klarer det, må han få prinsessen og det halve kongerige. Når du har gjort det, ja, så har du hele din fortælling, og så skal du lave animationerne. Lad os se. Der var engang et stort slot, og uden for slottet boede en fæl drage. Det vil sige, at vi har brug for et slot, og vi har brug for dragen. Vi går op på vores første slide. Vi klikker på slottet, trykker Ctrl nede, holder den, og vi trykker på dragen, og holder Ctrl nede stadigvæk. På den måde kan man markere to objekter på en gang. Man kopierer det, og vi kopierer eller Ctrl C, og går ned på sit slide. Man trykker på vis og zoomer ud til 33%, så man ser sin PowerPoint. Man klikker ind midt på det tomme PowerPoint, så man lige er sikker på, at det er det felt, man arbejder med. Man klikker op på Zoom og vælger 33% og trykker OK. Så ens PowerPoint bliver lille, så man kan altså arbejde i feltet udenom PowerPointet, og det er jo det, man bruger, når man laver animationer og bevægelsesstier. Man trykker på Ctrl V eller Indsæt. Og så kommer ens figurer ind. Nu kan man jo bestemme, hvordan man gerne vil have sin animation. Vi kan jo starte med at trække dragen ud foran, så den ikke bliver synlig. Vi kan klikke på slottet, og vi kan vælge den størrelse, det nu skal være. Og lad os bare tænke, her har vi slottet. Vi lægger ikke nogen animation på slottet, men vi vil lave en animation på dragen. Og vi kan for eksempel gøre dragen lidt større. Vi forstørrer den lige op her, og så ser vi, ja, det er vist en fin størrelse, den skal have. Så er det sådan, vi kan lave en bevægelsessti for at få en animation. Vi klikker på dragen, går op i animation. Vi går ned i bevægelsesstier. Og vi kan for eksempel tage sådan en bevægelsessti, der hedder brugerdefineret. Og når vi gør det og klikker, så kan vi tegne den vej, som dragen nu skal bevæge sig. Sådan. Og dobbeltklikker til sidst. Og nu kan vi se, at det gik vældig hurtigt. Men det gør ikke noget, for vi skal selvfølgelig tilpasse vores animation. Vi lægger mærke til, at der hvor dragen ender, det er der hvor den er sådan lidt utydelig eller gennemsigtig, og den røde pil er, det sted vil vi gerne flytte, så vi kan enten klikke her i de små håndtag her, og trække lidt tilbage. Sådan. Så altså har vi stedet, hvor at dragen så kommer hen til. Men hastigheden, hvormed dragen kom ind, var en lille smule for hurtigt. Og derfor går vi op her i det, der hedder varighed. Og varigheden, den sætter vi for eksempel til 10 sekunder. Og lad os så prøve at se igen, hvordan det ser ud. Og vi klikker her på eksempel. Der kan vi se, der var engang et stort slot.
og uden for slottet boede en fæl drage. Så jeg kan godt se, at det er en god idé, når man starter sin animation ved at trykke på eksempel heroppe, at man læser op og ser, hvordan tingene passer sammen. Vi prøver lige en gang til. Der var engang et stort slot, og uden for slottet boede en fæl drage. Jeps. Så har vi fået lavet den animation, og vi går videre til den næste. Der står, kongen går hen til ridderen og siger, at han skal slå dragen ihjel. Hvis han klarer det, må han få prinsessen og det halve kongerige. Det vil altså sige, at vi skal have en konge, og vi skal have en ridder. Vi går op og finder vores figurer. Her har vi kongen. Vi klikker og holder ned med kontrolknappen. Og vi har ridderen. Og vi kan så bare tage ridderen, der så sidder sådan her, ned på knæ. Jeg siger Ctrl-C eller kopier. Går hen til slide nummer 3. Ctrl-V for at sætte ind. Og så skal vi lige tænke os om, altså kongen går hen til ridderen. Det vil sige, ridderen skal være der i forvejen. Vi kan så godt gøre ham lidt større her. Klik over i hjørnet. Vi kan også gøre kongen lidt større. Der cirka passer. Sådan. Nu kommer kongen ind. Så kongen går hen til ridderen. Det vil sige, vi kan have ridderen. Han kan godt have herinde. Men vi kan også lige for sjov lade det være sådan, at først kommer ridderen ind. Og så kommer kongen ind. Så vi klikker på ridderen. Vi går op her. Og så kan vi jo vælge. Vi går ind, og så vælger vi en streg, som er sådan en klassisk indgang. Vi trækker nu herover i den grønne, så vi får ridderen lige udenfor. Vi trækker i den røde, så vi har lige hvor ridderen er. Og så har vi altså første animation, det er ridderen kommer ind. Og så skal vi selvfølgelig lige have kongen, ham har vi her. Igen, ned og klikke på streger. Den laver bare en tilfældig effekt, men vi tilpasser det lige. Og vi skal have kongen, der ender cirka her. Og vi skal have kongen til at begynde herover, så han kommer ind. Og lad os prøve at se, hvordan det ser ud, når jeg afspiller det. Så siger det, kongen går hen til ridderen og siger, at han skal slå dragen ihjel. Ja, det gik lidt hurtigt. Igen, vi kan gå hen til ridderen. Vi kan vælge at sige, at hans indgangstid, den var god nok. Men kongen måske, han skal have lidt længere tid, om man kommer ind. Vi skifter den for eksempel her til 7 sekunder. Og det er altså noget, man må prøve at eksperimentere lidt med. Vi prøver at se det igen her. Vi husker, at hver eneste gang en animation starter, så er det altså, når man klikker med musen, så man kan selvfølgelig styre det lidt i forhold til, hvornår kongen skal komme ind. Vi prøver lige at se eksemplet. Kongen går hen til ridderen. Ja, lad os prøve det hele forfra. Vi går så i PowerPoint-visning. Og her kan vi bruge vores fremvisningsskærm, som man bruger under Diashow, til at lige give et godt billede på, hvad det er, vi har lavet. Vores historie står heroppe. Det, der sker næste gang, det er det, der vi har her. Og her har vi selve det dias, som man også ser i forbindelse med afviklingen af filmen. Der var engang en stor slot, og uden for slottet boede en fæl drage. Og vi går frem til næste dias. Kongen går hen til ridderen og siger, du skal slå dragen ihjel. Hvis du klarer det, så får du prinsessen og det halve kongerige. Og man kan jo lave sin stemme om, så man har lyst til det. Det ser ud til at være godt nok. Jeg kan trykke på Escape her, så kommer jeg tilbage igen. Vi går ned på slide nummer 4. Vi skal have dragen og ridderen, der kæmper, og dragen, der stikker af. Det vil altså sige, at vi skal tilbage. Vi skal have fat i en drage her, og en ridder, der kæmper. Kontrol på dragen. Kontrol-klik på vores ridder. Kontrol-C for at kopiere. Ned på vores tomme slide. Kontrol-V for at sætte ind. Og så skal vi altså sige, at vi skal have en kamp. Så det vil sige, at de skal komme hver for sig. Vi må hellere lige starte med at size dem lidt, så vi kan se, hvordan det sådan lige ser ud. Ja, det ser vist ud til at være et godt størrelsesforhold her. Så vi skal altså have dragen, der kommer ind. Vi skal have ridderen, der kommer lidt ind her.
og skal selvfølgelig have dragen, som løber sin vej igen. Så det vil altså sige, at vi har brug for en indgangseffekt, en indgangseffekt og en udgangseffekt. Så vi tager lige og tager begge to uden for vores storyboard her, eller vores PowerPoint. Vi tager dragen. Vi siger igen, det kan være, at vi skal have en brugerdefineret effekt igen. Vi kan lige lave den sådan lidt her, og dobbeltklikker, så kan vi se, det ser vist godt ud. Vi skal igen lige, det kan vi med det samme, sætte varigheden måske til 5 sekunder. Så skal vi have ridderen ind. Også ridderen skal have en brugerdefineret effekt. Jeg klikker på brugerdefineret, men man kan selvfølgelig bruge alt muligt andet. Og det kan jo godt være, at han løber lidt ud, og så løber han lidt tilbage igen, og han løber lidt frem, og han løber lidt tilbage igen, og står og kæmper lidt. Sådan der. Sådan. Og det skal vi selvfølgelig have lidt mere drama på, så vi siger, at vi giver den lige 12 sekunder. Og så ser vi, hvordan det hele ser ud. Først så har vi dragen, der kommer ind. Så har vi kampen. Og ridderen, han kommer så ind nu her. Der er lidt kamp her. Sådan, ja. Og så skal vi selvfølgelig have dragen til at stikke af. Tricket er jo selvfølgelig, at vi ved, at når vi har trykket på vores animation 1 og 2, så har vi dragen placeret inde på vores PowerPoint. Vi klikker på dragen, og vi tilføjer en animation, og så skal vi selvfølgelig have en udgangseffekt. Og vi kunne selvfølgelig lave den her, hvor man formindsker og drejer. Og lad os lige se det, hvordan det hele det ser ud. Vi har først dragen, der kommer ind. Vi har ridderen, der kommer ind nu her. Der er lidt kamp her, frem og tilbage. Og vi har dragen, der stikker af. Man skal ikke lade sig forvirre af, at den her slide nummer 4 ser ganske tom ud. Det er fordi, man har objekter, der starter udenfor, og så kommer ind. Vi skal have den sidste. Prinsessen kalder på ridderen. Hun giver ham sin hånd, og kongen går hen til ridderen og siger, at nu skal han være konge. Det vil sige, at det er en lidt mere kompliceret animation. Men igen, vi starter med at finde ud af, at vi skal bruge en prinsesse, en ridder og en konge. Vi går allerførst op. Vi skal have prinsessen, vi skal bruge ridderen, og vi skal bruge kongen. Ctrl C. Ned til slide nummer 5. Ctrl V. Og så skal vi lige tænke os om, hvordan vi lige skal lave setup'et. Prinsessen kalder på ridderen. Så det vil altså sige, at vi skal have en prinsesse ind på et eller andet sted. Og hun skal kalde på ridderen, der kommer ind. Sådan. Og så skal vi have kongen, der går hen til ridderen. Så vi må lige lave et eller andet med, at først så går han herhen. Og derefter så har vi kongen, der kommer ind. Men nu kan I godt se, at kongen han vender jo en lille smule dumt i forhold til det. Og derfor går man bare op i PowerPoint og bruger dens indbyggede funktion for billedredigering. Så når man har klikket på billedet, så kommer det, der hedder billedværktøjer op. Og i billedværktøjer, ja, der kan man gå ind i den, der hedder rotere. Og så kan man bare vælge den, der hedder spejlvend vandret. Og så kommer det vist til at passe, at så kan han komme hen til ridderen bagefter. Det kan godt være, at vi lige skal gøre objekterne en lille smule større. En smart måde er, at man kan klikke på dem alle sammen, mens man holder Shift nede. Så har man dem alle sammen markeret. Man kan også bare markere med musen her. Og så kan man trække i hjørnerne, så gør man den nemlig proportionalt lige store. Vi fordeler lige objekterne. Sådan. Og kongen skal komme ind her. Ud med kongen. Ud med ridderen. Og vi skal så have prinsessen, der kalder på ridderen. Det vil sige, på ridderen skal vi have en animation. Vi skal have ham til at igen. Vi kan igen tage lidt brugerdefineret. Vi klikker lige, at han kommer gående ind her. Dobbeltklikker til sidst. Sådan. Ja, måske skal han lidt tættere på. Vi klikker igen hernede for enden, hvor hans animation stopper. Sådan. Og igen, vi kan lige så godt ændre varigheden til 7 sekunder. Det er sådan en udmærket tid. Så har vi ham, der kommer ind. Og så skal vi selvfølgelig have kongen ind.
Igen, det er altid godt, man bruger defineret, så kan man bedre styre det. Og han skal nok cirka komme herhen til. Dobbeltklikker. Og så ser vi, der kommer kongen ind. Vi ser det hele. Trykker på eksempel. Prinsessen kalder på ridderen. Han kommer knælende ind her allerede. Og kongen går hen til ridderen og siger, at nu skal han være konge. Sådan. Og måske kan vi lige ændre igen på kongen. Vi klikker på kongen. Ændrer den lige til 4 sekunder for eksempel. Og så skal vi selvfølgelig have det aller sidste animation. Og på det store slot levede de til deres dages ende. Og måske skulle det stå, på det store slot levede de lykkeligt. Skal vi ikke bare lige skrive det? Lykkeligt til deres dages ende. Vi går op igen. Vi har brug for et slot. Vi har brug for et hjerte. Vi kopierer det ned. Vi sætter det ind. Og vi kan jo godt starte med at sætte slottet ind til at starte med. Og så kunne vi jo lige lade det her lille hjerte komme kørende forbi. Og vi klikker på hjertet. Vi tilføjer igen en brugerdefineret bevægelsessti. Og hjertet kan for eksempel gå hele vejen henad her. Gå ind ad porten, og så måske komme ud af toppen og forsvinde ud af billedet. Og allerede nu, så ved vi jo godt, at det går vældig hurtigt, så vi ændrer på vores variation og varighed, så lad os bare give den 5 sekunder. Lad os se igen som eksempel. Jamen, de levede da bestemt lykkeligt til deres dages ende. Og nu har vi lavet hele animationen, så er der tilbage at gennemse det, og så derefter indtale og indspille det. Jeg skal selvfølgelig lige have lavet en forside, så jeg vil sige, at jeg skal lige have slettet den her allerførste slide med alle mine figurer på. Jeg klikker ind på den, højre klikker på den, og så kan jeg bare vælge slet slide. Men det kunne godt være, at jeg lige skulle have en starttitel, så jeg kan lige klikke herop foran nummer 1, tryk på enter, og vi kan lige lave en fin titel. Og den kan jeg godt hedde Dragen og Ridderen. Og vi kan eventuelt skrive et lille eventyr. Sådan. Det vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have optaget vores animation, mens vi speaker til, for at indspille vores indtalinger, mens vores PowerPoint show afvikles, skal man gå op i den, der hedder Slideshow. Her vælger jeg det, der hedder Optag Slideshow. Og mens jeg optager slideshowet, så kan enten du eller børnene jo fortælle eller læse op af historien. Og man kan optage lige så mange gange man vil og tilpasse det. Du kan også vælge bare at tage filmen uden at du optager noget lyd, og så arbejde videre med den i for eksempel Movie Maker. Men nu optager vi den bare herfra. Vi trykker på optag. Vi trykker på start optagelse. Dragen og Ridderen. Et lille eventyr. Der var engang et stort slot. Uden for slottet boede en fæl drage. Kongen går hen til ridderen og siger: "Du skal slå dragen ihjel. Hvis du klarer det, må du få prinsessen og det halve kongerige." Dragen og ridderen kæmper. Og dragen stikker af. Prinsessen kalder på ridderen. Kom her, kære ridder. Her, kom her. Det er dejligt. Hun giver ham sin hånd, og kongen går hen til ridderen og siger: "Nu skal du være konge." Og på det store slot levede de lykkeligt til deres dages ende.
Så er det til sidst bare at gemme. Og når man skal se sin film, ja, så er det bare, at man afvikler sit PowerPoint-show og viser den her fra begyndelsen. Så kører både animationer, lyd og bevægelse og overgange helt automatisk. Så sådan kan du altså lave animationsfilm i PowerPoint.